hvad kan man sådan fredag her, er det gået op for fynboerne, hvad der står på spil? Ja, det er det, der er spændende ved det her system, med det her struktur, det er, fordi vi bliver ved med at sige, at den her kamp, den er ekstremt spændende. Ikke? Men lige den her kamp, den er ret afgørende, fordi hvis de vinder en eneste kamp, så er de fri af det med nedrykning. Ja. Færdig. Ja. Hvis de taber, så er de på den. Ja. Så skal de have hjælp. Og derfor burde det være gået op for de fleste fynboer, at de spiller kl. 18 fredag aften. Og det vil altså tænde en snak, og så kan man se en helt anden vej, nemlig forventningens glæde, og man, ja, det har man lov til at fabulere om, indtil det er slut, ja, at de kan komme op og spille om en europæisk plads. Og OB har jo igennem 90'erne, starten af 2000-tallet, været kendt for alle de her europæiske eventyr. Og det har vi jo også haft fornøjelsen af. Det er, ja, også en, ja, del af sportsjournalistik. Der er heller ikke nogen, der kan argumentere imod, at OB pludselig kan blive nummer 7. Hvorfor skulle de ikke kunne slå OB, det de har gjort før? De kan også slå Randers, det de også gjort før. Man kan vel sige, at under FCK og Brøndby og, ja, aktuelt Nordsjælland, mens Midtjylland, ja, sådan hugger lidt mere i det, ja, der er alle, der kan alle. Der er en stor håb, Sønderjyske, hvad det hedder, altså, ja, OB, ikke? Altså, det er en stor håb, som OB godt kan måle sig med. Ja, men nu må vi se, hvad de reelt står for, om det er mandfolk, om det er nogen, der kan udnytte deres såkaldte potentiale. Ja. De spiller jo faktisk for deres eksistens, så de ikke glider ned i glemselene, ja, i næste år. Så der er kun grund til at se frem til dette kanondrama fredag aften kl. 18 på Evig Park.